Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Vagabond. Her er fat i en super smart sneakers, lavet i helt hvid skin. Prøv at gå lidt tættere på. Det er en snørsko, som man kan justere efter bredden af foden, og det er skin over det hele. Indvendigt er der en skindæksål, så den er dejligt blød at have på, og nedenunder her er der en hvid gummisål hele vejen over. Den er dejlig blød og fleksibel at gå i. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.